Velkommen til Beinhoffs Hotspot. 7 år efter finanskrisen advarer økonomer om, at Europa sidder fast i en lavvækstfælde. Og samtidig er det skiftedag i Europas institutioner. Vi får ny kommission. Og velkommen til, Margrethe Vestager, Danmarks nye europakommissær. Den her antagelse, som mange økonomer har om, at vi sidder fast i en lavvækstfælde. Hvad siger du til det? Det er jo en diskussion, som vi skal gå ind i og finde ud af, hvad er op og ned. Fordi det gode ved den, det er jo, at den er tegn på, at der er meget, der er lykkedes de seneste år. Så næsten efter et førstehjælpsprincip. Stop ulykken, red de til skadekommende, skab et fundament for at komme videre. Fordi finanskrisen havde jo den her karakter. Alle talte om, hvad vil der ske med euroen, vil den bryde sammen, vil Grækenland træde ud. Der var den der helt akutte stemning af, at vi vidste ikke, hvad der skete om en dag, om en uge, om en måned. Ja, det oplevede du i rådet af finansministre, i Ecofinrådet for 3 år siden, da du var ny økonomiminister. Og det, som jeg jo så har fulgt og været med til, det er jo først, at man så må sige, at ulykken blev stoppet, at det blev ikke ved med de her ekstremt høje renter, som staterne skulle betale, som jo ville vende lige tilbage til skatteyderne. Der er blevet en helt anden stabilitet. Portugals næststørste bank kunne gå ned, uden at der var en stor markedsreaktion, uden at renterne begyndte at stige dramatisk. Og derfor så tror jeg, det er rigtigt, at nu er vi et sted, hvor der er en stabilitet, som gør, at vi skal finde ud af, hvordan bruger vi så det fundament til at skabe vækst, til at få skabt flere arbejdspladser. Ja, fordi det er jo ikke kun i Danmark, at økonomien den skrumper. I andet kvartal, der skrumpede dansk økonomi med 0,3%. Det var 0,2% for Tysklands vedkommende. For Italiens vedkommende, der har de nu 3 kvartaler i træk haft ganske gevaldige problemer. Og i Frankrig melder de ud, at de slet ikke kan nå de mål, der er for, hvor store underskud, eller rettere, hvor lave underskud man må have på de offentlige finanser. Det tyder der på, at Europa er voldsomt udfordret. Ja, det tyder også på, at vi har en meget broget situation. Fordi Danmark har jo fortsat vækst i første halvår. Det her Tyskland også. Det gik meget stærkt for dem i første kvartal, og så fik man en afmatning i andet. Amerikanerne er stadigvæk rigtig godt med. Det er englænderne sådan set også. Men BRICS-landene står meget stille, så ja. De skulle jo trække vores vækst. Jamen, jeg tror, det er sådan meget typisk, når man er i en situation, hvor det skal til at vende, og man skal finde ud af, hvilken vej kommer det så til at gå. Og derfor tror jeg, det er rigtigt at tage selvfølgelig en meget nøgtern diskussion af, hvad kan Europa præstere på det nuværende fundament? Hvad skal der mere til? Fordi mange af grundelementerne til vækst er jo til stede. Masser veluddannede mennesker, forskning på meget højt niveau, kapital, som er til rådighed, god infrastruktur, også god datainfrastruktur i rigtig mange lande. Så det at finde ud af, hvad skal der til, for vi kan samle det op og blive et innovativt og dynamisk sted igen. Men altså, vi har jo ømuen til at tage sig af den monetære politik, blandt andet rentepolitikken, og renten er jo banket i bund, så folk sådan set kunne gå ud og forbruge løs. Vi har samtidig også vækst- og stabilitetspagten, og vi har de udbygninger på den, som blandt andet er lavet i din tid, så sikrer budgetlov og sådan nogle ting, så der skal være orden i husholdningerne. Hvor godt rustet er EU sådan til den næste bølge af mulig lavvækst? Jamen, jeg tror, at landene er godt rustet til at komme i gang med vækst. Ikke nødvendigvis sådan buldrende opsving, men er rustet til, at det lige så stille begynder at bevæge sig fremad. Fordi noget af det, som vi har arbejdet meget med, det er jo ikke kun sådan statistikker og tal og pengestrømme og renter. Det er også, hvordan oplever folk deres hverdag? Oplever de, at naboens datter, som er nyuddannet, stadigvæk ikke kan få et arbejde? Eller oplever de, jamen, hun fik faktisk et arbejde. Måske går det lidt alligevel igen. Måske skulle vi få de nye vinduer, som vi har sparet op til. Så hele spørgsmålet om tillid, både forbrugernes tillid, virksomhedens tillid, det er jo noget af det, som det drejer sig om. Og der betyder det jo noget, om man skubber et bjerg af gæld foran sig, eller om man har styr på sin økonomi. I en tilsvarende vanskelig situation for Europa for 30 år siden, der var det Henning Christophersen, der på det tidspunkt havde nærmest din alder på det tidspunkt, da han tog til Bruxelles og forlod en stor karriere i dansk politik. Han var finansminister på det tidspunkt og sad som sådan også og arbejdede med de fiskale spørgsmål, som du har siddet med i en årrække. Hvordan tænker du, at du skal ned og være med til at facilitere et samarbejde mellem landene? For det er jo landene, der ejer EU.
Jamen lige præcis det tror jeg er en meget vigtig pointe, som nogle gange bliver overset. At vi kan i det europæiske, der kan vi skabe rammer. Men det er os selv, der laver finansloven. Det er danske politikere, som prioriterer, om vi skal bruge penge på bedre kræftbehandling og en bedre hverdag for mennesker med en kronisk sygdom, eller vi skal sætte skatten ned. Men med henstillinger fra EU og fra kommissionen? Jo, det er jo det, der så er det fælles, fordi Europa er et fællesskab, hvad er det, de siger på amerikanske film, for better and for worse. Vi er i den samme situation, vi er afhængige af hinanden, men vi har stadigvæk selv et ansvar. Og derfor så er det også en opgave med den viden og erfaring, jeg har, at tage den med og sige, at det her det er ikke kun noget, Europa skal løse, det er noget, vi skal løse sammen med landene, fordi det er der, man står direkte til ansvar over for sine vælgere, det er der, man kan lave de konkrete prioriteringer. Men noget af det, man også taler om i forhold til, hvad der ligesom skal supplere den økonomiske og den monetære politik, det er også hele reformsporet, som skal sikre langsigtet finanspolitisk stabilitet. Når du kigger ud over EU i øjeblikket, hvad er det så for et billede, du ser, udover at du ser et forskelligartet billede, som du sagde før? Jamen noget af det, som jeg synes er tankevækkende, det er jo, at nogle af de lande, som har haft virkelig svære beslutninger foran sig, Irland, Portugal, Spanien, og som også har taget et meget stort ansvar for at åbne deres arbejdsmarked og se på, hvor lang tid folk skulle arbejde. Det er også de lande, hvor væksten faktisk begynder at komme tilbage. Modsat Italien og Frankrig. Modsat Italien og Frankrig. Det er ikke løst endnu, men der begynder at komme vækst tilbage. Der begynder at komme håb om, at unge kan komme ind og få et job, selv med de meget, meget høje ledighedstal, de har i nogle af de lande. Men noget af det, som økonomer peger på, blandt andet Nobelpristageren Robert Lucas, det er, at forudsigelighed og konsistens i den økonomiske og i den strukturelle politik er utrolig vigtigt. Men Europa har vel taget en række zigzag i de seneste 7 år. Er vi på sporet i forhold til at genetablere sådan en tillid fra markedernes side? Altså det er jeg meget, meget enig i, at hvis vi som familier, hvis man i en virksomhed skal disponere fremad, så har man brug for, at der er ro omkring rammen. At man ikke lige pludselig tænker, hov for søren, de vælter en krisepakke ned i hovedet på mig, det bliver meget dyrere at låne, eller lige pludselig skal jeg betale mere i skat. Den der ro er vi på vej til at sikre. Som lige nævnt, så krakkede Portugals næststørste bank, meget stor bank, men det spredte sig ikke som ringe i vandet. Det skabte ikke panik rundt omkring på de finansielle markeder, fordi det kunne håndteres. Og det er sådan et meget godt konkret tegn på, at meget af den lovgivning, som er lavet de sidste 3 år, den begynder at virke og give det der stabile fundament. Fordi uden et stabilt fundament, altså, så er det svært at bygge noget som helst, der kan stå. Der er jo usikkerhed om, hvilken portefølje du får. Det bliver først offentliggjort formentlig i næste uge. Og der er også en diskussion af, hvordan kommissionen fremadrettet skal organiseres. Flere tænketanke har peget på, at det vil være klogt at sikre nogle koordinerende viceformænd. Hvordan ser du sådan behovet for, at man samler sådan nogle områder, der egentlig sådan funktionelt hænger meget godt sammen i EU-kommissionen? Altså, jeg kan i hvert fald godt genkende overvejelserne, fordi vi havde de samme, da vi lavede SRSF-regeringen. Hvordan kan vi få systemerne til at tale sammen på kryds og tværs? Fordi risikoen er jo, at nogen synes, at siloen er den smukkeste arkitektur siden pyramiderne, og det skal vi for enhver pris beholde. Men det vi jo gerne vil have, det er jo, at finans og økonomi arbejder sammen, at erhverv kommer ind med det, de kan bidrage med, at skat er inde over der, hvor de gør en forskel, for at nævne nogle af de ting, som jeg har arbejdet med. Så du er tilhænger af den samme model i EU? Jeg er i hvert fald tilhænger af, at man arbejder meget, meget bevidst med både at få politikere til at arbejde sammen, men også at få systemer til at arbejde sammen. Så handler det også om reformdagsordenen, og man kan sige, du har jo været en del af en regering, der har leveret en række reformer, siden I trådte til. Der har været stor folkelig modstand mod en række af reformerne. Er der behov for, at det reformspor fortsætter, når du skal se på Danmarks bidrag også i forhold til EU? Jeg synes i hvert fald, at man kan se tilbage og se, hvordan det har virket. Jeg var også med i den sidste Nyrup-regering, som jo stod for helt markante reformer af arbejdsmarkedet. Nogle af dem måske endnu mere vidtgående end dem, vi har gennemført i de senere år. Og en af de helt markante, synes jeg, positive effekter, det er, at langt færre mennesker er langtidsledige. Der i slut 90'erne, der kunne det være 5 ud af 100. I dag, der er det ikke engang 2 ud af 100, som er ledige mere end et år.
Og det er der en meget stærk sådan social soliditet i, fordi langtidsledighed måske er noget af det værste, man kan byde mennesker overhovedet. Og derfor så kan vi jo, med historiske eksempler, se, at reformerne er med til at skabe muligheder for mennesker. Ja, de langsigtede positive effekter, det har man. Det vil sige, du mener også, der fortsat er et reformspor at følge, som også OECD og EU-kommissionen, som nu du bliver en del af, har anbefalet igennem flere år. Altså, jeg skal jo ikke kloge mig på, hvad andre lande skal gøre, men jeg tror, det som jeg er rundet af, det er jo en dansk tradition, hvor vi hele tiden, når man så må sige, holder stabiliteten, holder rammen ved lige ved at reformere den. Så vi med sindsro kan sige til børnene, når de går i gang med 8. klasse i folkeskolen eller begynder i 1. G, altså i gang med det, vær rolige for, at I kommer også til at bestemme andet, end hvordan gælden skal betales tilbage, fordi det kan faktisk håndteres. Men det her er jo tydeligvis ikke bare i Danmark, men også i andre lande en svær diskussion. Hvordan får man folk med på at lave den type, stram politik, som først virker på det lidt længere sigt? Jamen jeg tror ved at gøre både og. Altså ikke kun tænke 5 og 10 år frem, men også at sige, hvad har vi brug for nu og her. Og det vi har gjort i en dansk sammenhæng, det er jo at sige til kommuner og regioner, lad os holde et højt niveau på anlæg. Vi har stadigvæk et meget, meget højt niveau. Der bliver bygget skoler, anlagt veje, bygget sygehuse. Altså holde en hånd under beskæftigelsen? Holde en hånd under beskæftigelsen. Hvis man kan gøre begge dele på samme tid, som vi har haft mulighed for at gøre i Danmark, så synes jeg, så står man meget, meget bedre i en åben diskussion om, hvor det er, vi gerne vil hen. Så det vil sige, at en reformkurs, den skal også fortsætte i Danmark, set med dine øjne? Altså, vores økonomi er jo holdbar nu. Reformerne begynder at virke. Det, jeg synes, der er det væsentlige nu, det er jo sådan set, at vi er sikre på, at det bliver fuldt til dørs. En folkeskolereform er ikke til endebragt den første dag i det nye skoleår. Det kræver, at ledere, lærere, forældre og børn bliver ved med at bruge nye muligheder og finde ud af, hvordan man gør. Og det gælder jo selvfølgelig også på flexjob, på dagpenge, beskæftigelsesreformen, som ikke engang er vedtaget som lovgivning endnu. Nu skal du jo være hele Europas kommissær. Du træder jo ikke bare ud af dansk politik, du træder sådan set også ud af sådan en partipolitisk ramme, fordi du skal repræsentere ikke et land, men du skal være en del af et kollektiv, som kommissionen jo er, som netop skal vogte over, at traktaten den bliver overholdt. Men når du nu lige ser tilbage på de mange år, du efterhånden, trods din alder, har været i dansk politik, hvad er så det største og blivende aftryk, som du tager med dig ud af dansk politik med ned til Bruxelles nu? Jeg tror måske først og fremmest det brede samarbejde. At hvis man ved, hvor man selv står og lytter til andre, så kan man finde løsninger, der er bedre end det, hver enkelt lærersgår drømmer om. Og hvis man kan få det samarbejde til at fungere, så kan både den europæiske kommission, men også rådene og parlamentet, så kan vi yde et meget, meget positivt bidrag til hver enkelts fremtid. Mange tak skal du have. Vi vender tilbage på et lidt senere tidspunkt, når du har sat dig grundigt ind i kommissærarbejdet og tager en opfølgende snak om din nye portefølje, har vi allerede aftalt, så det vil vi glæde os til. Det var alt for denne gang i Beinhoffs Hotspot. Jeg er snart på banen igen med en ny spændende gæst. På gensyn.